bliver 22 kroner. Bare på beløbet, tak. Frys! Det her, det er et røveri. Ja, hit med pengene, snuske. Ja, det må godt gå lidt tæt. Kom! Hov, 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 hov. Hvad tror du egentlig lige, du har gang i der? Altså, det er et røveri, det har jeg jo lige sagt. Altså, hvad ligner det, jeg har gang i? Ja, hvad det ligner? Det ligner, du står der og slider på sammenhængskraften. Og jeg vil simpelthen ikke finde mig i det. Det der, du har gang i der, det er pil ulovligt. Ja, det er jeg sgu da godt klar over, altså. Stik mig så de penge. Ved du godt, du kan få op til 6 måneders fængsel for det der? Altså, kun 6 måneder, eller? Ja. Ja. Du står og laver et parallelsamfund med dine egne normer og regler. Det er pisse kvindeundertrykkende. Altså, nu fatter jeg ikke en brik. Ansigtet er grundlaget for genkendelsen mennesker imellem. Ja, det er sgu da meningen, at du ikke skal kunne genkende mig. Ansigtet giver mulighed for at aflæse andre menneskers signaler og følelser. Det vil jeg da skide på! Jeg er vred! Jamen, det kan jeg jo ikke se! Nej, men nu siger jeg det til dig. Jeg er vred, okay? Okay. Okay. Altså... Okay, altså, jeg kan tage den herop til, hvis det skulle være. Ja, det er faktisk meget godt. Undskyld, at jeg lige afbryder her. Det er ikke for at blande mig, men jeg har ikke lige kunne undgå at høre, hvad I to talte om. Men nu er det jo bare sådan, altså, at i overensstemmelse med almindelig dansk sprogbrug, så vil ansigtet forstås den del af hovedet, der afgrænses af panden, hagen og ørerne. Ja. Yeah. Så mød og står med lidt tillid og respekt ansigt til ansigt, i stedet for ansigt til strømmebukser. Helt ærligt, der synes jeg også, du strammer den. Ja, okay, altså... Michael! Ja, hej, Ulla. Michael! Michael? Michael, altså... Det er bare ikke i orden, du afviser interaktionen med dine medborgere på den måde. Du giver udtryk for, at du ikke vil være en del af det danske samfund. Ja. Ja, undskyld, Ulla. Okay, så skal jeg bare bede om 20 prins light, tak.